Kan jeg klappe hende i røven? Åh, girl. Girl. Hey. Ah. What are you doing? Ej, okay. Ej. Oh. Nej. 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 Spasser, man. Oh my. Oh. Resident Evil. Uh-oh. Det her bliver spooky. Hun læser en godnathistorie. Det er ikke så uhyggeligt. Barnet faldt i søvn. Alt er godt. Og nu sover hun. Det er ikke så... Det er ikke så skræmmende, det spil. Så hun har fortalt gyserhistorier for at få barnet til at sove. Det er fandme weird. Understand it. Thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember? There's nothing wrong with my memory. Okay, slap af. Jesus Christ. Just being paranoid. Hun er psykotisk, hende der. Hun fortæller gyserhistorier til sit barn. I'm not paranoid. I'm just cautious. Then go cautiously take your daughter to bed. Hun er nøjeren, hende der. Så hun beder nu mandemanden om at tage sig af barnet. Okay. Hygge. Hun går ud og laver maden færdig, efter hun har fortalt gyserhistorier for at få sit barn til at sove. Det sagde mig weird. It's okay, Rose. Your mother doesn't want to remember it. Du er godt nok sød. I can't blame her. Så han siger til barnet, din mor vil ikke huske det. Did you say something? Nothing. Ah, nej, jeg sagde ikke noget. Jeg sagde ikke noget. Rolig. Hvad er det, moren ikke vil huske? Er der sket nogle væmmelige ting? Etablerer. Vi kan give dig en rem eksamen. Okay. Så vi skal have barnet til at sove. Er du ved at være færdig, eller hvad, KK'en? Hvad skal vi have og spise? Æbler? Brød? Hvad er der på menuen? Slap af! Jeg var ikke engang i nærheden. Kan jeg klappe hende i røven? Åh, ja. Åh, girl! Girl! Hey! What are you doing, mister? Det kan jeg rent faktisk. What? Ej, det er også lidt upassende, når vi har barnet i hænderne, vil jeg sige. Men alligevel, kom bare. Ej, okay, hun har ikke tid. Hun er ved at kokkerere. Hvor er dit børneværelse, Rose? Lille søde Rose, hvor er dit børneværelse? Er det herinde? Det ligner entréen. Det er godt nok tæt bemøblet, det her. Der er jo fandme nærmest ikke noget vægplads. Hvad er det, der larmer? Det må være hende, der laver mad. Okay, er det ovenpå, du har dit lille... Ah! Jesus. Okay, jeg kan. It's like I said to your mom. Yeah. That book's too scary for you. Det er som jeg sagde til din mor, den der bog er så for uhyggelig for dig. Jeg giver ham ret. Jeg ved ikke hvorfor mor hun læser der gyserhistorie, det er fandme weird. Jeg kan mærke at jeg er lidt for anspændt, bare fordi barnet græder sig allerede ved at dø af skræk. Hvor sover du? Hvorfor har jeg myrekryb? Altså spillet er jo ikke gået i gang endnu. Jeg skal bare ind her til at sove. Okay, du skal nok ikke sove herude, går ud for. Kan jeg lægge dig til at sove nede i toilettet? Nej, det er vist. Det må man ikke, tror jeg. Anyways, velkommen til Resident Evil. Jeg vil satse på et like fra jer. Det er jo ikke sikkert, at I har lyst, men altså, det er valgfrit, og det er gratis. Altså, oddsen er virkelig jeres favør. Det er gratis at give væk, og det gør mig glad. Jeg har tænkt mig at starte en serie med det her Resident Evil. Jeg ved ikke, hvor langt det er. Det er jo et singleplayer-spil. Det er bare langt siden, vi har spillet singleplayer. Sådan noget God of War, Spider-Man osv. Så jeg tænkte, nu skal jeg i gang i singleplayer-spil igen. Og det blev altså Resident Evil. Så hvis I vil se det, jamen, så kører vi bare på. Så længe I vil se det, så kører vi på. Det skulle være... Stop! Med at... Det er ikke her, du sover. Nå, det er selvfølgelig herovre. Can't keep your mother waiting. Nej. Ja, hun er skræmmende, når hun er sur. Det tror jeg gerne. Ja! Yeah! Sleep! Go, sweetheart. Don't you worry. I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you. All right. Godt så. Jamen, vi ses, skat. Jeg har tændt alarmen, så vi kan høre dig, hvis nu at du bliver ked af det, og vi ja. You know. Down the stairs we go. Det her tæppe, det giver om OCD. Kan vi lige lægge det rigtigt? Det kan vi ikke. Okay. Er hun snart færdig med maden? Jeg vil være sulten. I need some food. Wow. Er det ved at være færdig, eller hvad? Is she okay? Hun har det fint. Sleeping like a, well, like a baby. Hun sover som en baby. Mm, that smells good. What's that? Er det suppe? Hands off, what mister. The fuck? It's chorba de legum. Du er chorba de legum. Wow, you've gone full native, haven't you? Mm.
Local wine too. Okay, vi skal rigtig hygge. But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. Måske er jeg heldig i aften. Hun ligger op til et eller andet. You really have to stop worrying. It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast. Der er sket meget weird i historien, kan jeg høre. Okay. Nogle dystre ting. Hende her, hun har været forsvundet i et hus ude i skoven på et tidspunkt. Og han har fundet hende. Men hun var infected. Hun var ved at blive en zombie. Ej, what the fuck? Hun prøver at komme videre fra det der zombie. Hun blev lige skudt. Hun blev snipet. Get down. What the fuck? Nej! Ej, okay. What the fuck? What? Var det en vaskeægte drive? What the f... Det var drive-by. Okay. Chris? What the hell? Sorry, Ethan. Det var ham, der reddede hende fra det der spøgelseshus. Jeg tror, hun er færdig, uden at vide det. Jeg tror, hun er færdig. Okay. Spørgsmålet er, hende der, hun har været på et spøgelseshus. Det er faktisk det der VR-spil, som jeg har spillet en lille smule. Der skulle man ind og finde hende i det der spøgelseshus, hvor hun var blevet infected. Spørgsmålet er, om ham der, som har reddet hende. Han har skudt hende nu, fordi at hun måske stadigvæk var syg eller et eller andet. Ej, de tager barnet. Take him away. I said, get your hands off her! Ethan, no. Nå, det kan være, at de er bange for, at... At barnet... Det kan være, at de er bange for, at barnet også bliver en zombie, ligesom moren har været, eller har været smittet med, eller whatever. Det her er en fortsættelse af historien, så vidt jeg har forstået, fra det der VR-spil, jeg spillede. Med VR-brillerne på PlayStation VR, hvor man skulle ind i et hus og finde hende moren der. Men nu har de jo så fået et barn sammen. Det kan være, at han frygter, at barnet er blevet zombificeret, så det er sgu nok derfor, han tager det fra dem. Og så har han plukket moren for at være sikker på, at hun ikke bliver full-blown zombie lige pludselig. Hey, Doc. Hello, Mr. Winters. I've got your daughter's results back, and I'd like you to come in to talk about them. How about next Thursday, 4 o'clock? No problem. Det er lægen, der ringer. That was the doc. She'll see us next week. Okay, så de skal til lægen. Det er et minde, det her går ud fra. Hey, now. Think positively, alright? We talked about this. I know. Der er lidt... Der er spændinger i det forhold, jeg vil bare sige. Jeg synes, framesen de dropper lidt. Det skal jeg lige fikse. Well, then what are you worried about? Look. Wow. Framesen de dropper helt vanvittigt det her, synes jeg. We matter, Ethan. Slap af, mand. You matter. Slap af, din dum kogkone. Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me? Gå ned og lave mad eller et eller andet. Jesus. Hårlig stemning. Damn it. Jeg ringer for arbejde nu. Jeg må lige skændes på et andet tidspunkt. Der er lige noget arbejdsrelateret, jeg er lige nødt til. Okay, sorry. Så det var nok et minde. Fordi nu har vi ligesom set, at hun er blevet plukket i smadret. My little angel, det er Rose. Jeg ved, hvad han skulle med barnet. I do not know. Sød lille Rose. Nå. Spiller vi så videre fra det her minde, eller... Nej, jeg tror, vi spiller videre fra, hvor vi kom fra. Hello? Det her spil har vundet Steam-prisen, hvis nok for årets spil. Årets Steam-spil eller andet, så det skulle være rigtig godt. Det starter meget vildt. Jeg har ikke rigtig fået lov til at spille det nu, men stadigvæk. Var det hende? Ja. Hvem? Hvad sker der her? What are you talking about? Where's Chris Redfield? Hvad er det her? Rose. Altså, det er meget forvirrende lige nu. Dem, der har taget ham, er det dem, der ligger død her, eller hvad? Er de nu blevet taget? Dem, der tog ham, de er blevet taget. Okay, så det her, det må være den bil, de har kidnappet mig i, som er crashet. De har kørt galt. Hørte jeg lige skud der, eller var det? Okay, så de har bortført mig, så har de kørt galt i bilen. Og hvad er det her for noget? Det er nogle papirer. Okay.
Så de har fået en mission, de her boys, og det er eliminate et target, og så skal de tage en krop. De skal sikre Rosemary Winters og Ethan Winters. Okay. Rosemary, kan det være hende der babyen Rose? Okay, og så skal de flytte dem under transport. Og det er så det, de har failet med. Går ud fra her. Så ja, det har de failet med. Lad os... den har godt nok kørt meget galt, den bil her. Okay. Men hvor var de i gang med at køre mig hen? Hvor skal jeg gå hen her? Okay, der er meget mørkt, så nu var det... Hello? Nu vil jeg ikke have noget jumps. What the fuck? Jeg kan altså høre... Hvorfor har jeg allerede myrekryb? Altså, Jesus Christ, Johnny, det er bare et computerspil. Slap nu af, mand. Det er ikke fordi, det er farligt eller noget. Der sker ikke noget. Jesus, roligt. Men hvorfor skal jeg gå i den her mørk skov alene? Det kan jeg ikke rigtig se. Kan der ikke komme? Okay. Jeg ved ikke, hvor fanden jeg er. Hvad er det her? Det her er det gamle pigtrådshegn. Det kan jeg ikke komme forbi. Crouch? Jo, jeg kan. Au. Au, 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 au. Ah. Okay, whatever. Okay, lad os rejse os igen. What the f... Oh. Okay, jeg vil bare gerne igennem den skov her nu, please. Amen. Amen. Ja, det er klart. Så ligger der en krav, som... For s... Jeg kan godt ved, den der kogkone, jeg kan godt ved med, hun har lavet den til sin tjulleret. Jeg kan godt ved med, det hende, der har gang i den her, hun har proppet den i sin gryderet. Det der fancy spanske navn, hun brugte, det betyder sikkert bare roadkill kravsuppe. Garanterer hende. Ej! Ej, okay, det er jo en krav kirkegård. Ej. Oh! Kan man måske save, og så bare sige, det var det? Nej. Super. Amen. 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 Åh, jeg får bare krav involveret ud over det hele. Okay, ja. Ja. For helvede. Okay, rolig. Ej. Hvad? Nej, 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 nej. Det vil jeg faktisk ikke, det her. Hvordan? Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Jeg vil ikke være en del af det spil her længere, faktisk. Hvis det er det intromissionen, så kommer jeg ikke til at spille slutmissionen i hvert fald, fordi det er, fuck, det er sindssygt det her, man. Det har jeg ikke lyst til. Hvorfor jeg så... Nu kan jeg huske, hvorfor jeg ikke spiller gyserspil. Det er, fordi jeg er så dårlig til at spille gyserspil. Fordi jeg ikke... Hvad er en trillebør? Der er selvfølgelig også en grav i, det er klart. Jamen selvfølgelig! Så kommer vi til... Jamen det er klart. Skal jeg så herind, eller hvad? Det ville da være federe, hvis jeg... Hvis det var sådan et 5-stjerner hotel, eller et andet lækkert. Please sig, der er lys herinde. Der må være lys herinde. Altså... Hvem har ikke el? Hvem har ikke el nu om dagen? Hvorfor kan... Hvem er det, der går herinde? Det her, det... For helvede... Hvad?
jeg skal ikke ned. Nej, jeg skal eddermame ikke ned i kælderen. Det kan jeg godt sige. Så vil jeg hellere bare stå her og spise noget af det her alt for gamle morgenmad. Jeg skal ikke ned i kælderen. Og prøv at se, blodsporene, de kommer jo ned fra kælderen. Jeg håber fandme, det er en parkeringskælder. Hvor der er en eller anden Bugatti, hvor jeg bare hurtigt kan køre væk her. Ja, så ligger der et el i hovedet her. Det, hvorfor hænger det ikke på vægen? Hvem er hende der, kogkonen? Wow, flere dyr. Okay. Ja, det er et lortespil. Ja, det er et vaskægte lortespil. Dammit. Hvad? Er der en børst? Jeg har ikke noget hår, det er rigtigt. Okay. Jeg kunne godt tænke mig, at... Okay. Ikke særligt pænt billede, vil jeg sige. Det kan være, der var en... Er det her? Ja, er det en NFT? Er det Jesus? En Jesus NFT. Okay. Amen! Ja, fedt. Og blodet, det kommer heroverfra, det er klart. Så hvad er der inde i skabet? Hvem er det? Der er noget, der banker ind i skabet. Jamen, det er fantastisk. Amen. Så vi er nede i en kælder. Og der er en, der banker for at komme ud af skabet. Og der er blod hele vejen. Ja. Jamen. Åh. Amen. Jamen, det bliver vi så nødt til. Ja, okay. 3, 2, 1, her vi går. Please, ikke lad det være et eller andet. Okay. Okay. Okay, jeg føler mig som en vaskeægte idiot lige nu. Det skal jeg da sige. Fuck, jeg er en spasser, mand. Okay. Nej. Altså jeg vil faktisk mere eller mindre skide på, om der, altså, hvor mange likes og kommentarer og visninger, der kommer på den her. For jeg er ret sikker på, at der kommer ikke et afsnit mere. Hvorfor er det så vanvittigt godt lavet? Jeg forstår ikke, hvorfor jeg blev fanget sådan af det. Ej, nu skal det også til at stoppe. Nu må jeg lige mande mig ud af det her. Det kunne jo bare være, at det var et lille jordskælv. Det behøver ikke være nogen. Okay, jeg er ikke sikker på, det er et jordskælv, der er løbet igennem vejen. Hey, der er blevet lysere udenfor. Okay! Okay, super! Der er blevet lysere udenfor. Okay. Ja, okay. Det er godt. Am I right? Det er godt. Der er blevet lysere. Når der bliver lysere i gyserspil, så ændrer stemningen sig altid. Så det vil sige, at vi har været igennem det værste. Var det her, vi gik før, hvor alle graveren hang, eller er det en anden vej? Jeg tror bare det, at der er blevet lyser, det betyder nok højst sandsynligt, at vi er hjemme det værste. Yeah! Where the hell am I? Hvorfor kunne det ikke have været Legoland, Forop Sommerland, Den Blå Planet, et eller andet lækkert, vi skulle ind til? Men i stedet så er det Draculas slot. Det er Dracula, der har bygget Highground, Dan. Hvorfor kunne vi ikke bare have... Det kunne have været altså årskort til Zoologisk Have. Et eller andet. Men i stedet så er det selvfølgelig Draculas hjemmebane her. Det er klart. Jeg blev lige så glad for, at der var lyst... Hvem har...
Maybe they're out. Okay. Jeg kan huske, at der er nogen hjemme her. Heldigvis der. Åh! Så I det? Var det lige, der blev trukket her? Så I det? Der var den lige, der blev trukket her, jeg er ret sikker på. Nej. Hvorfor er det sådan et lortespil, det her? Jeg er så ret sikker på, at det var et lig, der blev trukket. Hvorfor er der givet ansigter her? Det kunne... Hvorfor kører den traktor der? What happened? Hvad er det her for et lortested? Altså, det er en hel by, som er hjemsøgt, eller hvad? Jeg forstår det ikke. Det plejer da bare at være sådan et hjemsøgt hus, og så er det ligesom det, men... Hey, der er noget, vi kan læse her. Locked due to missing home. Så det er blevet låst af, fordi der er ikke nogen ejer af huset. Han er meldt savnet. It's locked also. Okay, så jeg går ud fra, at vi kan ikke rigtig... Hvorfor synes jeg, det bliver lidt mørkere igen? Hvor blev lyset af? For helvede. Hvor er den lommelygt henne? Tænd den lommelygt. Hvordan tænder jeg lommelygten? For helvede. Hvor blev den lom? Vi kan ikke gå igennem det her, vel? Thank God, man. Jeg har ikke lyst til at gå igennem det. Hvorfor begynder musikken sådan at spille op nu? Nej. Hey! Hey! Hvor er den hen? Hey! Undskyld, hvad? Her? Ja, tak! Ja, tak! Nu kan jeg det mindst forsvare mig selv, i stedet for bare... Shit. Ej, hvad er den? Er der... Nej, der er blevet væltet brædder og bjælker ind i døren, så den er låst nu. Okay, det mindste er der lidt lyst udenfor, det kan jeg godt lide. Break. Okay, medicin, ja tak. Got it. Nu har vi rent faktisk meds. Okay, alt er godt. Job. Altså, vi har en kniv, vi har meds. Kan jeg skære det her op egentlig? What the fuck? For satan, man. Jamen, super. Ja, super. Ja, nu må jeg gå derind. Nu har jeg det mindst en kniv. Please. Ikke noget væk. No. Friendly. Who are you? Who sent you? Nobody. There was an accident down the road and... What's going on? What the... Oh no. They're coming. Who is? What the hell was that? Hvem kommer? A gun. What? Please tell me you have a gun. Nej, jeg har kun en... Why would I? Jeg har kun en kniv. Jeg har ikke nogen gun. Okay. Take it. Hey, are you listening? Oh my. Hvad fanden i helvede? Okay, så enten så... What the fu... Enten så spildte han ketchup derop, og ellers så har han det ikke for... Ja, okay, ja, okay. Okay, ja, okay. Super. Wait, there's more. Nej. Just... Nej. Nej. Det bliver et nej herfra. Please ikke åbne nøgen. Please ikke åbne nøgen. Please ikke åbne nøgen. Tak skal du have. Jesus Christ.
What the hell is wrong with this place? What the f... Okay. Er der en, der er i live derovre? Hello? Der er en, der... Oh, kan jeg ikke skyde den, sgu da. Skyd den. Gør et eller andet. Skyd den. Skyd den. Skyd. Seriøst. Så forsvar sgu da dig selv, mand. Au, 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 au. Forsvar dig selv. Skyd den. Skyd den. Skyd den. Skyd den. Blaze, blaze, blaze. Skyd den. Skyd den nu bare. Skyd den nu bare. Har du ikke stadig din gun? Hvor fanden er din gun? Okay. Headshot. Ja tak. Headshot, ja tak. Hvor mange kan du tage, mand? Du kan tage flere skud i hovedet end fire kan, når man først kommer i gang med at sprøjte. Hvad fanden skal der? What the fuck? What the hell? Jeg har da aldrig... Der er nogensinde kendt mag til, hvor mange skud han kunne æde. Han var som en patronsvamp, ham der. Hvad så nu? Hvad så nu? Jeg har ikke lyst til at være her længere. Herbs. Okay. Nå, så jeg kan crafting med herbs, eller hvad? Crafting? Nå, så kan jeg lave first aid, hvis jeg har herbs og kemisk fluid. Okay, dope. Og så har jeg et billede af min familie. Og det er sådan det, jeg har på mig. Okay. Jeg kunne godt tænke mig... faktisk bare quit det spil her. Hello? Family photo. Nå, så skal, det kræver en nøgle for at komme ud der, selvfølgelig. Altså, jeg har ikke lyst til at gå herind igen. Det kan umuligt være det rette at gøre. Oh, fuck. Okay. Bolt cutters. Okay, det er kæmpe, det er kæmpe, det er kæmpe. Så kan vi jo, så kan vi jo komme ud, ikke? Det er kæmpe, det er kæmpe stort, for nu kan vi jo faktisk bare bruge dem. Ja. Hvordan kan jeg så bare gå herhen og så examine og så use. Ja, tak. Yep. Alright. Okay. So far. So good. Hvad fanden er det nu? Hvad er det der plasker? Jeg må ikke lege med vandet. Okay, jeg kunne godt tænke mig, hvis jeg kunne undgå at komme ind i huset. Det kan jeg. Dope, jeg kan undgå at komme ind i huset. Kæmpe, mand. Kæmpe. Fordi at vi kan bare gå rundt om, og så behøver vi aldrig nogensinde komme ind i huset. It's locked, ja. Det er klart. It's locked from the other side, så jeg skal igennem huset. Super. Super. Selvfølgelig skal jeg igennem huset. Hvor mange patroner har jeg? 8. Den kunne i hvert fald tage sådan de 12 stykker, den der satan, der vi kæmpede mod før. Okay. Radio her. Nothing. Okay. Hey! What the fucking nej. Jamen seriøst. Mener du det? Nu er de i gang med at spille ketchup igen. Hvordan? Barrikere. Thank you. Jeg ved ikke om der er nogen derude, men lad lige være med at komme ind. Så. Tak. Ja, vi har 10 skud i gunnen. Nej. Nej. Nej, hvor skal jeg bare ikke derop? Men alternativet er at gå ud til, hvad fanden der er udenfor. Jeg skal bare ikke her. Jeg skal ikke herop, please. Oh. Okay.
Hey. Det er faktisk dope nok, fordi nu ved jeg, at vi kan craft first aid meds. I am crafted. Yeah. Dope. Så nu har vi noget mere first aid. Oh! What the fuck? Nej. Kaster du lige ind af ruden? Det er rude. Det er ubehøvligt at kaste med lige. Du bliver aldrig bedre, mand, i hvert fald. Det kan jeg godt se dig. What the fuck? Det skal jeg ikke bede om, det der. What the fuck? Nej. Hvad fanden gør jeg her? Hvad gør jeg? De kommer ind lige om lidt. Og de kommer ikke til at være... Jeg tror ikke... Hvad gør jeg her? Hvad gør jeg? Jeg har altså ikke ret mange skud tilbage. Hvor fanden kom han fra? Hvor fanden kom den fra? Ikke æd mig. Jeg skal reload. Hvad fanden døde han ikke? Okay, nu er han i hvert fald. Nu er han GG. Jeg har kun syv skud tilbage. Jeg hader det spil her. Jeg hader det spil her. Er der nogen overlevende? Ja, mig. Kom til Louises hus. Survivors? Tæt på marken. Så Louises hus tæt på marken. Det skal jeg fandme bede om. Er det et sted, hvor man kan få noget... Er der noget drive-in eller et eller andet? Er det der Legoland er? Please. Tør jeg fjerne den her igen? Au, min hånd den er bare helt bollet. Altså fuldstændig bollet. Stop med at være så svag. Okay. Er det, hvad jeg tror, det er? Fordi at... Er det der, hvad jeg tror, det er? Fordi at... Det skal jeg altså ikke bede om. Jamen... Nej. Jeg har kun 7 patroner. Hvordan fanden skal jeg gøre det? Lad han mig være, hvis jeg bare sådan... Nej. Hvorfor har du en skovl, der går igennem? Det her, det... Jeg er færdig. Jeg er så død her, det fatter man ikke. Jeg er så... Nej. Nej, hvorfor har du en skovl igennem hoften? For helvede. Jeg ved ikke, hvad jeg skal have. Jeg går i panik. It's full of attack red barrels. Men jeg har jo ikke noget, jeg kan attack den med. Jeg er død. Au. Jeg er så død. Nej. Please. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. What the fuck, der er mange. Der er virkelig mange. Kom nu. Overlev. Jeg ved ikke, om der kunne være et eller andet her. Kugler. Okay, jeg tror, jeg skal spare på kuglerne. Okay. Lille optur.
lille optur. Okay. What the fuck? Jeg ved ikke, hvad jeg laver her. Udover at gå i panik. Hvordan? Jeg forstår ikke, hvordan jeg skal overleve det her. Det gør jeg virkelig ikke. Jeg ved ikke, hvordan kommer jeg igennem den her? Kan jeg gøre det? Ja. Super. Så er jeg ikke flere skud. Ja, altså fuck. Jeg er så screwed. Jeg er så screwed, man. Nu går der ild i hele byen også. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør det her. Jeg bliver bare knippet for sindssygt, mand. Au. Hvad er det for en kæmpe, der går derude? What? Så er ham? Så hvor stor han var? Han har en køllelam der. Amen. Hvad vil ham der kæmpe derude? Kan han ikke skræmme dem væk eller et eller andet? Kan du ikke komme? Hold nu kæft, mand. Han ser eddermame ud som om. Han er røvsur, ham der. Jeg er så screwed. Jeg kan jo ingenting gøre. What the fuck? Nej. For sat. Okay. Det skal jeg altså ikke bede om noget af det her. Jeg er død. Jeg er så freaking død her. Jeg har ingen anden udvej end at skyde den der tønden. Jeg har ikke andre udvej. Jeg bliver nødt til at skyde tønden. Guys, jeg tror ikke, jeg har andre udvej end at skyde tønden. Jeg er så død. Motherfuck. Ikke slå mig. Oh my god. Hvad fanden er det her for et sted? Holy. Hold nu kæft. Ja, jeg har et skud tilbage. Ja, nu har jeg ikke flere skud. Super. Okay, jeg er screwed. Hey. Hvad fanden er de på heste nu? Jeg er... Wow. Jeg er død. Han er sindssyg, ham der er døden med hammeren der. Hvordan skal jeg nogensinde... Holy. Nej. Skål mit liv. Du trænger til at børste tænder. Altså sådan alvorligt. Kirkeklokkerne. Der var kirkeklokker op for tårnet. Au. I hørte kirkeklokkerne, og så løb de. What? Super. Nu kommer julemanden, eller hvad sker der? Holy. Du ser fandme ulækker ud. Hvad fanden er hun for en... Spokkorn. Skråstrej kogkorn. Jeg har nok ikke rigtig andet valg end at følge med hende, går jeg ud fra. Hvem fanden er du? In life and in death, we give glory. I liv og død giver vi ære. Hello? Hallo? You shouldn't be out here. Hvad er det for en...
Du burde ikke være herude, det er ikke sikkert. Hvad er du? Hey, can you hear me? Kan du høre mig? It's you. Det er dig. The child's father. Barnets far. Hey, wait. Hey, Rose. Hey, Rose. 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 Yes. Og det er jeg, der har taget mit barn, eller hvad? She is in great danger. Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness. What are you talking about? The monsters? Er det dig, der har taget mit barn, eller hvad, din møgkost? Det er ret sindssygt, det her. Så kan man... Nå, så kan man simpelthen tage billeder og sådan noget. Okay. Harold's danger. They're coming. No. Hun er... Where's Rose? Ikke... Who's Mother Miranda? Rask hende der. The bell tolls for us all. They're coming again. Og kirkeklokkerne er ikke en god ting. Rose is here? Men Rose er her. Og Rose skal vide, at man finder... Det er mit barn, mand. Altså, Rose er mit barn. Hvad er det her for noget? Pis. What? Hvad er det her for et weird sted? Okay. Super weird spot, det her. Så de har mit barn somewhere. Og det vil vi selvfølgelig gerne finde. View map? Kan vi se et map nu? Okay. Jo. Sådan. Så vi har et map nu. Der er et eller andet heroppe. What is this? We offer these goats of warning. Man må ikke ødelægge gederne. Så går hende der Mother Miranda amok, hvem så end hun er. Hvad er det her for noget? Der kan man også sætte et eller andet. Nå, det er op til slottet. Det er op til slottet den her gang her. Nå, men det er nok først i endgamet, eller sådan til sidst, man kan få lov til at komme op til slottet. Sindssygt nok. Okay. Sindssygt, det er fucking nøjeren, det spil her, mand. Det kan jeg bare mærke, det kan jeg ikke, det her. Passer den måske ind i de der nøglehuller til slottet og så videre? Måske. And there we go. En typewriter-maskine, hvor vi endelig kan save vores game efter 40 minutter spillet. Boys and girls, tusind tak, fordi I har set den her video. Altså, jeg ved ikke, om jeg har mod... Måske et enkelt game mere. Nu må vi se, om jeg har mod på at spille mere. Altså, jeg vil sige... Hvis katastrofen skulle ramme byen... Så skal du søge efter de her Chris, de her våbenskjold, de her... Jeg tror, det er de her nøgler, jeg kan samle op. En af dem er i kirken, den anden er i Louises hus. Okay, så kirken og Louises hus skal vi helt sikkert lede. Jo. Tusind tak for at se den her video, boys and girls. Jeg er skræmt for livet.